Der er grund til at køre voldsomt. Vi kan vinde hernede. Ja, det går da meget derude af, må man så sige. Det fejrer meget godt, ikke? Det er pænt stærkt, mand! Kæft, mand! Hold da kæft, mand! Bare lige en ekstra liter motor, når man så gør den, mand. Er du sindssyg, mand? Jeg kørte i Kraslund en gang. Der kørte jeg fuldstændig bukket. Så mødte jeg politiet lige nede rundt hernede. Sindssygt, jeg fik smed på banen, mand. Kom jeg hjem. Så jeg far, jeg synes, det lugter noget brændt. Det kan jeg ikke forstå. Nu bygger jeg lidt på. Andet gear. Han har træet op, gør han det? Der var sådan en hare. Man kan godt høre bremsen, ikke? Ja, jeg tror ikke, de kommer til at fade for meget her. Også fordi den har sgu en god undervogn, altså den kører godt på det dæk der. Det er godt, den kører kraftigt godt. Altså han siger, at motoren skal kun skulle køre omkring 130. Ja, det er selvfølgelig ikke noget papir på, så jeg vil bare altså tro på det. Og manden begynder at blive bare varme, nu begynder benzinen op. Ja. I udstillingen. Kan lige vende hernede faktisk. Så er nok en god idé at køre væk. Lige så kommer der nogle blå blink. Det er at køre bisse, ham der. Jeg tænker, at vi lige kunne proppe den her i dit anlæg nogle gange, så vi kan høre noget. Det kunne være godt. Vi kan nok ikke se så meget, men vi kan måske høre noget. Og der er læselamper i. Det var soltaget. Det virker ikke, men det larmer. Det er sgu ikke meget, altså. Jeg kan se... Nu er jeg ikke så træt. Jeg er meget, meget frisk nu. Jeg er meget, meget frisk nu. Jeg kan kun se midten af hvad det hedder, speedometeret. Hvad for noget? Ikke speedometeret, men speedometeret. Speedometeret? Så vender vi kajakken. Jeg vil sige, at Rasmus Nielsen synes, det er en god bil, jeg har fået. Ja, det er fantastisk. Fantastisk god bil. Den har det været bedst på køle. Prøv at høre. Ej! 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 Ej, jeg tør slet ikke køre bil. Jeg tør slet ikke køre bil, så nu kan du se, at jeg bliver dårlig på alle vejen deroppe. Ej! Ej! Åbn vinduet, mand! Så lad da være! Ej! Nej! Ej! Ej, åbne vinduet! Ja, det er bare luftigt. Ej, fy for satan! Nå, nu, hvis du skal filme her noget lyd, så skal du lukke vinduet. Og hvad de mennesker, der kigger her. Vi skal jo ikke køre nogen ned, jo. Og så vent med at reklamere, så de ikke kan læse nogen blad. Tænker jeg. Så må Nielsen godt lukke det vindue der. Jeg skal nok også beherske mig, indtil vi kommer hjem. Hvis jeg kan. For satan. Jeg kan så ikke se. Jeg kan godt filme over på det, men vi kan ikke se skid. La la. 3, 2, 1.
tror jeg da. Jeg kan forstå, når du ligger og kører drag inde i København, og jeg skader ikke med biler med 300-400 heste, ikke? At det kan gå galt. Ja, her er der kun 170. Ja, det ved du reelt ikke, jo. Nej, men altså... Om der er 169,8 eller 50 måske kun. Det kan også godt være. Altså, jeg ved det, jeg har aldrig prøvet at køre en turbil før med så mange heste, så... Derfor kunne det være meget sjovt for måle den, altså man ved meget nej, ikke? Lo. Det her, det er meget sjovt. Lo. Når man med turbo har fået lov. Lo. Den kan pifte, snøfte højt. Lo. Og skifte giver med mange fløjt. Lo. Nu skal vi hjem og kan ligge i flår. Lo. Okay, det forstår jeg ikke noget af. Lo. Men prøv at høre en gang, hvor den kan sige noget. Lo. Op ad bakken. Den er ligeglad med, hva'? Den der turbo, den virker da meget godt. Hvad det mener du? Så med din mekanikerviden. Nøj, den der gasbøf, det er de der. Øj, jeg kan smage det ned i min galle. Ja, det er japansk, når det er bedst, som han siger. Det kan kun lyde godt på nogle højtalere. Og du fortalte Peter, at jeg har fået turbo. Ja, det tror jeg nok. Jeg tror faktisk, jeg er. Også sindssygt. Så griner jeg bare. Det jeg fortalte om dengang, at du sagde, at der var noget galt med en 2-3.000 omdrejninger. Ja. Ej! Ej, de er simpelthen så klamt. De er ligesom at... Det er det vand Opel, mand. Ej, det er der ikke andre, der fatter en ski hjemme, men det var da godt. Ej, nu er jeg helt... Ej! Ej, det er lige før man får opkast for lidt af det. Ej, det er ikke lattergas, det er ikke! Rødt for satan! Det gå hjem og ligge der og dø. Vi behøver jo ikke atombomber i Danmark. Ja. Så man kan sige, at jeg ikke har lyden. Både på den ene og den anden måde, hvis du forstår en lille... Ej. Det er fuldstændig... Ej, hvor er det klamt. Ej, hvor er det ulækkert. Du skal bare huske, at den lige skal gå lidt tommer, ikke? Ja, det er godt. Nej, hvem har fundet bil? Det er ulækkert, det. Det er bare luft. Skal vi lige gå ud og filme pifteren? Jeg udrykker dig og snakker lidt. Lige smule. Vel, du lige åbne motorrummet. Åbne af motor. Så kan vi lige se pifteren. Ja? Ja. Altså, du skal ikke tro, at jeg skal bruge en hånd. Det må du ikke... Ja, jeg ved sgu da ikke. Ja. Ja. Den sidder lige der. Løs, mand. For helvede også, mand. Jeg skal lige... For helvede, mand.
Prøv lige at se det med det store løber der. Hvis det var mit bagdyr, så var jeg nok stoppet med at puste nu. Okay. Godt gjort, mand. Godt nok, du styr på en skid, idiot. Og det er den der. Det er ikke sådan en HKS-ting, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke. Prøv lige til ham. Står der ikke noget her? Nej. Prøv at Det gjorde vi op på arbejde. Gjorde de nemt med det for det der, eller hvad? Jeg ved det ikke. Og hvis du kigger lyser hernede, ikke? Det er oliefilter. Du sidder der. Der sidder den der dut der. Ja. Der kan det jo ikke sidde. Nej. Det var det, den skal sidde. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er